Elephants in the room. Hope I make it out of here. Det er vinter, så den her den skal bygges om. Aprilia SX50. Lige nu sidder der et 72 kubik airsal på, og noget 21 mm karburator. Der kommer 77 kubik på, 28 mm karburator, MVT-tænding og lidt andet gejl. Og jeg tænker egentlig bare, at vi starter med at skal skille den ad, have glasblæsen og have malet lidt del. Det problem, det var, at vores benzin her lige faldt af, så vi har lidt benzinproblemer. Few moments later. Så fik vi ryddet op efter vores lille benzinuheld, vi havde med en defekt benzinhane. Så det skulle godt nok, så vi kan videre nu. Så, nu tager vi lige kølevandet af Apriliaen. Det er bare ved at tage fat her, og så hiver det ud. Nej. Fuldstændig skånsomt, ikke? Few moments later. Så fik vi lige ryddet op efter vores lille kølervæskeproblem. Vi havde en slå mekaniker, der ikke kunne trække den ud, så det skulle godt nok nu, så vi kan videre. Så har vi taget alle boltene ved ophængene ud til motoren, så hende piller vi ud nu. Hvad siger du? Over med dig. Over med mig. Vi har lige et problem her. Vi har lige en ledning. Prøv lige to. Har du den der? Så kom blokken ud. Finurligt. Den over på bordet. Så piller vi cylinderet af nu. Skal lige se, hvordan det ser ud. Det ser rigtig godt ud. Den skal lige have nogle dap. Hvad siger vi? Spiller bare fuldstændig. Fuck, hvor er det sindssygt. Den har bare fået pik i 20 millioner år. Nej, hvor er det vildt. Hvad er det der? Det er sodemis. Nej. Giv mig den lige. Hvor siger du? Det der. Der er ikke nogen hak eller noget. Fuck, det er vildt. Sælger cylinder. Ud. Udover det der. Det sagde ikke mig et. Jeg har haft det cylinder på i 1,5 år nu. Og man kan ikke se en skid. Og den har fået fuld pik i 1,5 år. Det er så sindssygt nok. Det holder altså bare det her. Det er kreds. Klokken er bare, at vi holder alle tingene på, så vi kan glasblæse den, uden at komme alle mulige snavs ind i krumsluset og gearkassen. Og så tørres renser vi den. Ja. Vi er blevet færdige for i dag. Jeg tænker egentlig bare, at vi arbejder videre i morgen. Vi har egentlig fået strippet stillet sådan rimelig meget. Der sidder lidt forskærm og sådan lidt. Vi skal pille forgaflerne af, der skal andre forgafler på. Der skal lige lave sådan noget adapter, fis og sådan lidt. Crazy. Nå, ja. Wie viel kommer du som på? Og forskærm, og den er fuldstændig strippet. Jeg tænker egentlig bare, at vi giver den en vask. Ja. Den blev vasket, og egentlig stillet og bagsvinger.
just eat some Jesper. Herude på at lave boks som Kessler. På anden rig, så det er penge vi efter. Glem hvor vi startede i kælder. Kun få som der med mig i dag. Jeg kan ikke klage, holder mit hold til dig. Jeg mander mig op for min mor, sammen med min bror. Ikke flere kår. Men jeg har købt EF-fælge til den, fordi jeg har købt et projekt herover, hvor der var nogle dele fra den. De skjolde, der sad på. Dem her blanke her, de sad op på den, hvor de her de sad på, da jeg fik den. Og jeg selv har været i gang med at male her. Det er ikke sådan skide flot. Ja. Jeg tænker lige at rense motoren også, inden den skal glasblæses, så den er fuldstændig klar til det. Renset blokken. Vi skal bare have noget skylden af vand ud over den, så alle snavs nu af. Så det tænker jeg egentlig bare, vi går i gang med. Vi glemte lige at pille tændingen af, inden vi skal skylde den med vand. Så det gør vi lige. Se, der er lidt metalspåner hernede. Det er ikke sådan skide godt. Jeg ved ikke, der er min krumtapparater. Det får vi lige at se. Bare lige et friendly tip her. Friendly tip. Det er det mærkeligste, jeg nogen har sagt, tror jeg. Blokken er lidt med skyllet. Der blev så ren, som den nu kunne. Den er godt nok ikke ret pæn. Planen er, at vi bare glasblæser hele lortet. Det yderste skjold her, det skal være sort med glimmer og sådan lidt. Det eneste tilbage er alu, fordi jeg synes, det bliver mugværk, når der bliver benzin fra karburatoren. Så bliver det skaldet af, ligesom det er gjort her. Og herom der får jeg lavet et custom tændingsdæksel. Og sådan noget glimmer i, så det kommer egentlig bare til at spille 100%. Jeg er færdig for i dag. De her dele, de skal glasblæses. Og det skal de her mønster endnu. Men vi har et lille problem her. Der er sgu lidt nej. Se der. Vi kan ikke få den ud, fordi at bolden den er smadret. Jeg har et hak der. Jeg lige cylinderet, det bliver portet. Så det står Victor egentlig på. Og Der er noget, der skal fjernes i hvert fald. det er Victor så lige manden for. Det var også ham, der hjalp mig med skruen til bagsæddommeren. Det har han altså bare styr på. Karameller med aromaer plus 2 og fat, der bliver tændt. Hun troede ikke havde... Hopping in on the shit. Kan man bare ud, der kommer ud. Væk det, ting, bare godt twist. Sæt det under mit og tænk på. Godt under det sådan. Jeg ved ikke helt, om det var der. Det finder vi i hvert fald ud af. Plan B. Yes. Motoren, det tror jeg ikke, vi gør. Ungeri, jeg er ikke cocky, held op, der er ikke nok i. Jeg er sammen med mit mob, jeg er ligesom A$AP Rocky. Og det er så fint, de små drenge synes, at jeg er dårlig. Bare kom med noget bedre, eller snak til mig ordentligt. Jeg var en rap-nørd, men pludselig åbnede alt op. For mit flow, det er ikke halvtørt, det lyder som det skal gøre. Ey, du ruller bimmer, jeg vil hellere have bench. Jeg er i en arkjakke, Air Max 95. Jeg hælder imens, at Johnny laver beats på det. Det var altså bare lige første skrue der nu. Det er så sindssygt nok. Og Laura sådan er mange på den. Fuldstændig lagt ind. Fuldstændig. Fuldstændig, ja.